Disculpe. Si. Velkommen til Tulum Rave Week, hvor jeg lige er blevet kølet røv og nøgler ud. Jeg synes faktisk, det er ret ydmygt, Joachim. Ja. Helt ærligt, Joachim. Jeg bakker lige ned her. Så. Ja, jeg synes, det var komisk, der kastede mig ud. Han kastede også ud. Ja, ja, undskyld. Jeg var aldrig oplevet noget så ydmygt. Jamen, det må du virkelig undskylde. Det er ikke i orden. Er vi ikke snart færdige, Joachim? Jeg synes, du får en ekstra diæt. Det her. Ja, det blev lidt mere voldsom exit her. Jeg sagde, heldigvis fik han ikke mit armbånd. Nej, men fik mit. Nå. Ja, undskyld. Ja. Der er også flere ravers her, jeg ved ikke, om de er ikke blevet smidt ud, ligesom også, Joachim. Nej, så det er de nok ikke, ja. Er vi ikke snart færdige? Jeg vil gerne have morgenmad. Jo. Jo, det er rigtigt. Gomez Sanchez, adios!